Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille video, som vil forsøge at besvare spørgsmålet. Hvem var klogest? Descartes eller Kant? Ja, Descartes, det var en fransk filosof. Kant var en tysk filosof. Descartes levede faktisk før Kant gjorde. Så derfor kan vi vel gå ud fra, at Kant havde læst Descartes, eller i hvert fald kendte Descartes, men Descartes ikke kendte Kant. Så derfor kan vi ikke direkte sammenstille dem ved siden af hinanden. Men vi kan sætte dem ind i vores eget liv, i vores egen verden, og spørge, hvem af de to herrer kan vi bruge til noget, og hvem kan vi ikke bruge til noget. Lad os først se på, hvad der var fælles hos Kant og Descartes. Det var erkendelseskritikken. Den idé af, at jeg sidder her foran et videokamera. Jeg sidder i Hanoi i Vietnam. Det tror du i hvert fald, for det har jeg lige fortalt til dig. Men gør jeg det nu også? Sidder jeg ikke i virkeligheden et andet sted? Er der ikke en form for illusion indbygget i det? Eller sidder jeg simpelthen og lyver direkte for dig? Ja, er det rigtigt, det her bliver optaget på et videokamera? Bliver det ikke optaget på et almindeligt kamera? Ved du, om jeg taler sandt eller falsk? Nej, det ved du ikke. Er det rigtigt, at Eiffeltårnet ligger i Paris? Ja, det har du hørt. Men gør det det nu også? Er der ikke tale om en form for massepsykose, hvor man ligesom har bildt sig selv ind, at sådan er det? Og så har man lavet nogle små modeller, som man kan lave videofilm ud fra. Så hver gang folk har været i Paris, så tager de billeder af Eiffeltårnet, men det er virkelig bare de små modeller. Så er der sådan en konspiration, der får folk til at blive enige om at fortælle, jo, vi var oppe i Eiffeltårnet. Men det var de ikke. Ja, man kan blive ved og blive ved. Her sidder jeg med en kop foran mig. Men er det i virkeligheden en kop? Eller er det bare noget, jeg drømmer? Hvordan kan jeg være sikker på, at det her er en kop? Det er ikke bare noget, der sker ind i mit hoved. Kan det være, at jeg har fået en eller anden narkotikum, der får mig til at være at se illusioner? Det kan være, at der er en, der har sat mig i hypnose. Du har set sådan nogle hypnoseforestillinger, hvor folk de tror alle mulige sjove ting. Det kan være, at det er det samme med mig. Den her kop eksisterer ikke i virkeligheden. Det, du nu har set, det er erkendelseskritik. Og konklusionen af al erkendelseskritik, det er den samme. Det er, at du kan ikke være sikker på noget som helst. Så derfor sagde Kant, at man kan altså tro noget med sandsynlighed, baseret på erfaring. Men man kan ikke virkelig erkende den verden, der er uden for en selv. I sig og for sig, det er de to ord, man kan bruge. Vi har en verden i os selv, og vi har en verden foran os selv. Den sanselige verden, som de fem sanser, vi har, kan koncipere. Vi kan se, høre, føle, lugte og smage forskellige objekter, for eksempel min kaffekop, men vi kan ikke være sikre på, at det er rigtigt. Det kan lige så godt være, at vores sanser snyder os. Der findes talløse eksempler på, hvor mennesker er blevet snydt af deres egne sanser. Ja, når vores sanser kan snyde os, så er der selvfølgelig også grænser for, hvor meget vi kan erkende rent logisk. For logisk vil jeg sige, at 2 og 2, det må være 4. Jo, men hvis jeg er under hypnose, så vil jeg måske tro, at 2 og 2 var 5. Og det vil jeg være helt overbevist om. Okay. Rent logisk vil jeg måske også sige, hvis A var lige med B, så er B også lige med A. Det er det, der hedder formallogik. Det er noget, Aristoteles
beskæftiget sig en del med, og som hele den vestlige kultur har kørt videre med formal logik. Men er den nu også rigtig? Kunne man ikke forestille sig, at A var lige med B, men B var forskellig fra A? Kunne der ikke være nogle undtagelser fra den her dobbelt identitetsregel? Ja, det kunne man måske forestille sig, bare fordi jeg ikke lige kan finde undtagelsen heroppe i min eget hoved. Det er jo ikke det samme, som den ikke eksisterer. Og nu slutter jeg så mine argumenter for erkendelseskritikken, som Kant og Descartes havde til fælles. Og nu kommer det, der adskiller de to filosofer. For Kant, han brugte nemlig den her erkendelsesteori, eller erkendelseskritik, til at komme frem til den idé, at alt var usikkert, alt var subjektivt. Det var specielt noget, han kom frem til, fordi han levede i den protestantiske del af Tyskland. Fik sin løn fra en protestantisk fyrste, så derfor skulle han selvfølgelig gerne underbygge den protestantiske religion ved hjælp af sin såkaldte filosofi. Og lad os lige slå fast, at Kants filosofi, den er meget, meget svær at læse og forstå, hvis du går til originalkilderne. Men nu har jeg ligesom givet dig grundtanken i den, som jeg har forstået den i hvert fald. Det kan da være, at der er en kantianer et eller andet sted, der vil sige, at nej, den skal forstås på en anden måde. Det tror jeg nu ikke. Kant var tilhænger af det subjektive. Og hvad var så forskellen med Kant og Descartes? Jo, Descartes, han sagde nøjagtigt det samme som Kant. Jeg kan ikke være sikker på det ene, jeg kan ikke være sikker på det andet, jeg kan ikke være sikker på det tredje. Alle meninger, jeg hører, mener jeg, der er fejl i. Det er ligesom, når man diskuterer religion. Nej, jeg vil ikke være muslim, fordi der er nogle problemer der. Jeg vil ikke være katolik, der er nogle problemer der. Jeg vil ikke være protestant, der er også nogle vanskeligheder. Og hindu vil jeg overhovedet ikke være, for der er endnu flere vanskeligheder der. Jamen, så kommer man frem til, at der er ikke nogen religioner, der er gode nok. Der er heller ikke nogen politiske ideologier, der er gode nok. Jamen, der er slet ikke nogen form for erkendelse, der er god nok, for det kan alt sammen være forkert. Og nu kommer Descartes' geni så ind i billedet, for Descartes, han sagde, forudsætningen for, at du gør dig alle de her tanker, de her kritiske tanker, det er, at du selv eksisterer. Dit jeg eksisterer. Du kan ikke sige, det er forkert, det er forkert, det tvivler jeg på, og det fjerde der tror jeg ikke på. Det kan du ikke sige uden at bruge ordet jeg. Det tror jeg ikke på. Det tvivler jeg på. Det er jeg ikke sikker på. Hørte du det ord, der gik igen? Det er jeg ikke sikker på. Det tror jeg ikke på. Altså er forudsætningen for, at du kan tvivle, det er, at jeget eksisterer. Ergo, fordi du tvivler, fordi du tænker, derfor ved du, at jeget eksisterer. Ja, det kræver et geni at finde den tanke. Jeg gentager jo bare, hvad en stor mand engang har brugt sit liv på at gennemtænke. Jeg har ikke opfundet noget inden for filosofiens verden, så klog er jeg desværre ikke. Men jeg kan da godt tænke lidt videre på Descartes' refleksioner. Og Descartes, han siger jo, i og med at jeget eksisterer, hvad er så konsekvensen af det? Ja, hvad er et jeg? Efter min Jakob Munchs mening, der er jeg jo det samme, så den sjælelige kerne, som der er i hver enkelt menneske. Det er det udødelige jeg, der fortsætter også, når vi fysisk set dør. Når vi fysisk set dør, så forsvinder vores legeme, det bliver til støv. Men vores sjæl, vores jeg, det fortsætter. Hvad så med Gud? Ja, der er nogen, der tror, at Gud det er sådan en mand, der sidder oppe i himlen, som er lavet af nogle atomer.
Jeg tror, ham Gagarin, russernes astronaut, den første astronaut, han blev sendt op i skyerne, og han sendte et telegram ned med, at han havde kigget til højre og venstre, men han kunne ikke få øje på Gud. Nej, men det tror jeg helt rigtigt. For Gud er ikke lavet af atomer. Gud er det største jeg, der eksisterer. Dit jeg er heller ikke lavet af atomer. For et hvert atom er underlagt erkendelseskritikkens fældende domme. Du kan ikke være sikker på, at der er et eneste atom i universet, som eksisterer i realiteten. Du kan tro det, du kan håbe det, du kan frygte det, men du kan ikke vide det. Det eneste, du kan vide, det er, at jeg eksisterer. Dit jeg eksisterer. Og når dit jeg eksisterer, kunne du måske gøre dig den forestilling, at så eksisterer mit jeg altså også. For jeg kunne have gjort de samme overvejelser, som du har gjort dig. Og Karl Børge over på gadehjørnet, han har også et jeg. Og alle de andre 7 milliarder mennesker i verden, de har også et jeg. Så hver enkelt har en identitetsmæssig kerne. Er der så forskel på størrelsen af jegerne? Jamen, størrelse, det er kun noget, der eksisterer for genstanden, der er lavet af atomer. Det er jo sådan, så 1000 atomer, de fylder mere end 100 atomer gør. Så derfor kan man måle størrelse, hvis en ting er bygget af atomer. Men da hverken Gud eller jeg er bygget af atomer, så kan vi ikke finde størrelsen af hverken Gud eller jeget, altså den fysiske størrelse. Men hvor ligger det så henne? Ja, for at bestemme lokaliteten af en ting, så skal den være lavet af atomer. Jeg kan fortælle dig, at min kop her, som er lavet af atomer, den holder jeg foran min næse nu. Jeg kan bestemme dens lokalitet, og du kan se, nu flytter jeg den sådan stille og roligt frem og tilbage. Ja, ting, der er lavet af atomer, dem kan man lokalisere. Ting, der ikke er lavet af atomer, kan ikke lokaliseres. Til gengæld ved vi 100% sikkert, at jeg, og dermed at jeg jødt, eksisterer. Det har vi lært af Kant. Og fordi jeget eksisterer, så ved vi også, at Gud eksisterer. Og dermed er vi ved at få bygget den verden, som vi kristne katolikker tror på.